besøg. Ingen Burger Bix, ingen diskotricks. Her på øen står man ikke i kø. Gumlebomber. Den mest elskede prinsesse. Lancelot, jeg sagde jo, du skulle sørge for, at der var stole nok. Jeg vil ikke have, at folk skal stå under min takketale. Og alle gæsterne kommet? Nu er de. Tror du, der er nok stole? Lancelot! Hvad var det, jeg sagde om de stole? Okay, den er 3 minutter i 2, og vi skal starte med en rigtig morsom leg, som er en af mine favoritter. Sæt hale på skildpadden. Måske en anden leg. Er I klar? Vent lige lidt, parat. Du har ingen marker. Det har jeg da. Løb! Haha, jeg vinder! Jeg vinder! Flot! Her er jeres dumme præmie. En kokosnød. Har du ikke nogen gumlebomber? Hvis man vinder derhjemme, får man en gumlebombe. Men du er ikke hjemme! Tag den eller lad være. Skal der være bøvl, så tager jeg den. Du behøver ikke gøre noget. Bare stå stille. Flyt jer og lad profferne komme til. Jeg synes, jeg sagde, at du skulle stå stille. Mærk kokosnød. Virkelig godt gået. Har du været med i de bengalske lansenerer? Kunne du tænke dig at komme forbi hytten og lære mig det der vrikketivrid med håndledet? Fascinerende teknik. Her er din dumme præmie. Skønt. Endnu en kokosnød. Har du ingen gumlebomber? Virkelig godt, Lu. Det er en sky. Det er et selvportræt. Meget smukt, Mike. Rene linjer, overlegen brug af negativt rum. Du er en madremediernes mester. Tak, Margrethe. Macaroni har altid stået mig nær. Jeg vil blive meget glad, hvis du kunne komme forbi en dag og give mig nogle tips til mine kartoffelportrætter. Og nej, der er ikke nogen gumlebomber. Da jeg var dreng, var jeg helt urørlig i det spil. Mine tænder var berømte. Ja! Jamen dog, det var dog et herligt sæt pløkker, du har. Hvad med at hjælpe mig med at tygge min mad? Nej tak. Okay, du vinder første præmien. Lad mig gætte. En kokosnød? Nej, endnu bedre. 3 kokosnødder. Fantastisk! Hvordan gør du dog det? Hvis du er lige så god til at jonglere med tal, som du er med kokosnødder, kunne jeg godt bruge din hjælp over på kontoret. Jeg har en uhyggelig masse debit og kredit, der skal stemme. Selvfølgelig! Jeg elsker tal. Jeg har så svært ved at dividere. Og hvor tror du så, at du skal hen? Jeg har ikke fået holdt min Jeg er den smukkeste prinsesse her på øen tale endnu. Du har ødelagt min fest. Hvad for en fest? Det er da ikke en fest. Man kan ikke holde en fest uden gumlebomber. Hvad er gumlebomber? Det sødeste, sureste, allerlækreste, mundflydende, kinddrøbende, trøjeklæbende, sukkerfyldte, selvlysende, blinkende i mørke stykke snaskeguf slik, du nogensinde har puttet i munden. Jeg vil aldrig mere høre et eneste ord om gumlebomber i resten af mit liv. Hej, dreng. Vil du lave en? Fint. Gå. I skal ikke regne med at blive inviteret til flere af mine smukkeste prinsesse på øen-fester. Wow, du gjorde det, dreng. Det er meningen, at smagen skal eksplodere i munden, ikke i hånden. Eksperimentet er måske hjertet i den videnskabelige metode, men skuffelsen er den sjæl. Hør her. Jeg har talent for sådan noget. Når det drejer sig om slik, er jeg eksperten. Jeg ved, hvad vi skal gøre. Hvad siger du? Jeg siger... sukker, dextrose, sukker, fruktose, honning, sukker, sodiumbenzoat, sukker, rød farve nummer 9, sukker. Smag lige, om der stadig er for meget maltodextrin. Maltodextrinen er fin, men jeg kan ikke smage de kunstige smagstoffer. Og der mangler sukker. Okay, nu er de kunstige smagstoffer gode, men har du tilsat en ekstra kop sodium pyrofosfat? Neutraliser den.
Det var bedre. Livet er sødt. Wow! Den er på størrelse med en bowlingkugle. Forkert størrelse. Hvis vi var på legepladsen i min skole, ville vi være konger. Rigtig størrelse. Det er sådan noget, der gør en glad for at være strandet på en mærkelig ø uden for lands lov og ret. Hey, Ork! Og så alligevel. Jeg har ventet hele dagen. Du skulle jo lave en vandrutsjebane. Jeg er travlt. For travlt til at lege med din yndlingskusine. Min eneste kusine. Hvad var det? Hvad? Derinde. Der er nogen derinde. Det er ikke mig. Jeg nægter at tro det. Du ville hellere være sammen med hende og lave en rutsjebane til mig. Vi har lavet gumlebomber. Jeg hader gumlebomber. Hej. Sig mig, hvad er du egentlig ude på? Først ødelægger du min fest, så spolerer du min rutsjebane. Du er ligesom en slags mug, der ødelægger alting. Hvad laver du i Orks hytte? Jeg finder mig ikke i det. Jeg er prinsesse her på stedet, og jeg befaler dig, at du skal... Her. Den første er gratis. Gumlebomber! Mine favoritter! Jeg elsker gumlebomber! Jeg lever for gumlebomber! Gumlebomber er mit liv! Hvad er det, du gør? Du kan da ikke sluge en hel gumlebombe på én gang. Er du tosset? Giv mig en til. Jeg vil have mere. Det var den aller sidste. Nej, lav en ny portion. Ikke tale om. Det tager for lang tid, og jeg har andet at lave. Hvad sidder og kom tilbage? Jeg ved godt, jeg ikke altid er flink. Men skal vi ikke være venner? Bedste venner! Vil du have en padde? Jeg vil have en til. Jeg må have en til. Jeg har tænkt mig at få en til. Jeg har forstået vrikketi, men jeg kan ikke finde ud af vridet. Jamen, det ligger i håndledet. Okay, i det du slipper, skal du holde håndledet lidt højere og lade pilen rulle fra fingerspidserne. I du godeste, jeg tror, jeg har fattet det med vridet. Det må straks fejres. Og den slags bedrifter kan man ikke fejre uden en gumlebombe. Tja, jeg overlader det til jer to at fejre det. Jeg skal hjælpe Margrethe. Jeg har arbejdet på den kartoffel i et år, og jeg har endnu ikke fundet essensen. Dens sjæl. Har du prøvet at mose den? Mener du med skralden på? Med skrald eller uden skrald, det er lige meget. En smule fløde, salt, peber og pigment, og så har du kartoffelessensen i din maling. Hvorfor har jeg dog ikke tænkt på det? Den har været der hele tiden. Mike, jeg ved ikke, hvordan jeg skal takke dig. Hej. Jeg tænkte, at jeg ville komme og hjælpe dig lidt. Det er jo det bedste venner er til for. Hvad har du brug for? At du forsvinder. Jeg elsker dine hurtige replikker. Det er derfor, vi er bedste venner. Lad mig ordne det der. Nej. Jeg synes, det er blevet bedre. Der er der flere farver på nu. Ikke kun brun. Gå! Bare gå! Jeg trænger til at være alene med mine kartofler. Du følger efter mig, gør du ikke? Jo. Og du har ikke tænkt dig at holde op, har du? Nej. Altså, hør her. Du er flink nok inderst inde. Det ved vi begge to. Og jeg ved, at du ikke vil nægte et menneske den ene ting, der kan stille hende tilfreds. Den ene ting, der kan give et trist liv mening. Okay. Måske i næste uge. Nej. Nu! Det skal være lige nu! Lav en gumlebombe, eller det går ud over skældheden. Okay. Men kun én, ikke? Mange tak. Venner! Nu har jeg ventet herude temmelig længe. Der er gået 3 minutter. Man kan ikke fremskynde processen. Det tager den tid, det tager. Okay, det er klart. Er den færdig nu? Hvad med nu? Er den færdig? Jeg er klar. Jeg venter. Den kongelige personage hader at vente. Jeg er en prinsesse. Jeg kan ikke at vente mere. Jeg forlanger. Jeg beordrer. Giv mig lige en gumlebombe. Med det samme. Jeg elsker jer. Jeg elsker hele verden. Giv mig en til. Mere. Hvad er det, I laver? Hvor er min gumlebombe? Hvad foregår der? Det er da ikke en gumlebombe. Væk med jer. Nej. Hey, det smager temmelig godt. Lidt ligesom gumlebombefyldet. Jeg tænkte nok, du ville kunne lide det.
Faktisk så er du ikke så tosset alligevel, at bymennesker være. Tak. Jeg mener, det er ikke alle, der vil gøre det her, selv for deres bedste ven. Du er også meget flink. Hey, jeg kan ikke bøje armen. Især Kom tilbage, jeg kan ikke røre mig. når du tiger stille. Sikke en usædvanlig dekoration. En padde i gryden. Det eneste, der er bedre end at læse Action Guy-historier, er at høre den på bånd. Så skumleskurk, ellers er jeg nødt til at gå i aktion. I det her afsnit tæver han Aquanator, Brandemanden, Airhead og Skumleskurk på en og samme tid. Ja, sikkert. Vi er da ligeglade. Klar, Lancelot? Kant! Er det her en form for skildpaddetortur? Det er meningen, du skal komme med den, jeg kastede, ikke en anden en. Forstår det dog? Au! Hey nu, varmeforsyningsafbrud og knap er sat ud af funktion, og jeg driver med en fart af 3 knop i sekundet i en 2-knopsvind. Og? Jeg vil være ude på åben hav om 3 minutter. Og du havde forestillet dig, at jeg skulle... Gribe fat i ræbet. Bare rolig, okkedreng. Action Girl går i aktion. Wow! Godt gået, Action, til absolut ingen nytte, girl. Grib fat i ræbet. Wow, hun gjorde det faktisk. Glem det der action-bagl. Det eneste, der er brug for, er lidt kongelig styrke. Hey, hvad foregår der? Find styrken stiger til 5 knop. Lancelot! Er der nogen af jer, der har et sæt metriske krumpasser? Hør her. Jeg plejer at have dem på mig, men jeg har lagt dem derhjemme sammen med elektronmikroskopet. De her sten er ikke så slemme, men jeg ved ikke, er det ikke som om, der mangler noget i vores kostplan? Kød, Nej, grøntsager, Nej. eksotiske frugtdesserter. forkert igen. Det er skildpadde. Stop! Jeg vil ikke høre mere om skildpadder. Tag så bind for øjnene. Nej, kaptajn, ikke igen. Jeg har nogle meget vigtige private sager, jeg må tage mig af. Men kaptajn, du ved da godt, jeg er mørkeret. Bare tag det på, eller føl konsekvenserne. Ej. Ikke kigge. Ej. Ninus, hvor er jeg dog glad for at se dig. Det var så også på tide, du dukkede op. Er du klar over, hvor lang tid jeg har ligget her? Jamen, jeg... Du har en anden kanin, ikke sandt? Sig det ærligt. Jeg kom så hurtigt som muligt. Jeg savner dig, men du er ligeglad. Nej, jeg er en Ninus. Ved du, hvordan det er at leve i en kuffert? Mørkt, sådan er det. Meget mørkt og ensomt. Græd ikke. Du aner ikke, hvor travlt jeg har haft. Og jeg er her jo nu. Er jeg ikke? Jo, få mig til at le. Kunne du også høre noget? Jeg håber, kaptajnen har det godt. Har du nogensinde tænkt over, hvad private sager er? Nej, jeg har altid tænkt over, hvad konsekvenserne er. Vent lige lidt. Hvad var det? Hvad var hvad? En skildpadde lige i nærheden. Jeg kan lugte det. Du har vel ikke tænkt dig at gøre det, jeg tror, du har tænkt dig at gøre. Gør det ikke. Tænk på konsekvenserne. Skildpadde? Du efterlader mig da ikke her helt alene med konsekvenserne. Der er temmelig langt ned til jorden. Det her må være konsekvenserne. Hjælp, kaptajn, hjælp! Nu går du igen, ikke også? Jeg er ked af det. Desværre. Nej, ikke i kufferten. Jo, du venter her. Nej, du vil jeg have kufferten. Det er simpelthen så mørkt dernede. Jeg kommer snart. På ære. Jeg tror, jeg kan se en æderkop. Hey, stop det! Hvor våger du at røre den kongelige personage? Her er jeg, på vej ud over havet med en skildpadde på hovedet, der bliver forfulgt af pirater. Men det er bare endnu en dag på øen. Goddag. Er der nogen af jer, der har en passer eller et par sandsække? Skildpadden eller livet? Jeg har ikke nogen skildpadde, og vores allesammens liv er i stor fare.
Hvis jeg ikke får ordnet det her, vil vi drive ud over havet, hvor vores chance for overlevelse er 1756 til 1. Rundregnet. Hjælp, kaptajn, hjælp! Ja, hjælp! Guder, hvad i alverden laver I to uden ben for øjnene? Undskyld, men vi er på vej ud over havet i en ballon, og der er en skildpadde! Fang ræben! Wow, vi bliver reddet af en fyr med klapper for øjnene og 2 træben. Jeg er ikke bekymret. Jeg ved, vi er færdige. Vi er reddet! På en måde. De er jo pirater. Nok har jeg mistet mine ben til hajerne og mine øjne i kamp. Men jeg har ikke mistet mit håndelag, når det gælder skildpadder. Hvor er den? Jeg tror, den sidder oven på ballonen. Vi fangede den, kaptajn! Trængte den op i en krog. Godt, gutter. Mine små yndige hænder, de er fulde af... Lancelot? Hvad var det? Ikke noget? Det var en faldende skildpadde. Det var jeg. Jo, det var så. Nej, det var jeg. Men hvis det ikke var, så har du fået et ekstra hoved. Goddag. Forsigtig. Bare rolig. Hvad siger du til en lille grydesteg? Stop så, skumle skurk, ellers er jeg nødt til at gå i aktion. Giv mig straks 20 kosterne, ellers vil jeg igen være nødt til at gå i aktion. Ej, så. Vi lavede jo bare lidt sjov. Ikke, gutter? Vi skulle have haft rigtig meget sjov med at spise. Hvad har jeg nu gjort? Vi mente ikke noget ondt med det. Nej. Modstand er nyttesløs. Sådan. Du er færdig, action guy. Hvad? Du har ikke en chance mod mig, skumle skurk. Jeg spiser skumle skurke som dig til morgenmad. Ups. Ikke for at træde i det, men hvem er det, der spiser skumle skurke som mig til morgenmad? Det gør du! Fang hende! Hold fingeren fra mig! Jeg har hende! Se. Lige et øjeblik, knægt. Slip mig så! Spillet er ude. Giv os skildpadden. Ellers kommer dine venner til at mærke konsekvenserne. Du skal ikke gøre det. Jeg gør det! Hvad? Hvad? Jeg vidste, du ville komme til fornuft. Her er han. Jeg lægger ham ned i tasken. Forræder! På én betingelse. Ingen betingelser. Løslad mine venner først. Hvad for nogle venner? Slip mig så! Ha! Tror du, jeg er dum? Jeg vil have skildpadden først, ellers får dine venner konsekvenserne. Okay. Jeg ved, når jeg er tabt. Her er skildpadden. Hvad er det, du gør? Lancelot, min kære Lancelot. Hvilken åndens skæbne lider du nu? En padde i tasken. Findes der noget bedre, gutter? En padde i gryden. Jeg sætter vand over. Jeg nægter at tro det. Du har faktisk givet min skildpadde, min allerbedste ven, måske min eneste bedste ven, til 3 fremmede mennesker. Og sådan sluttede endnu et nervepirrende kapitel i historien om handlingens heltemodige helt Action Guy. Du er ikke Action Guy. Du er en aflever min skildpadde til 3 grimme pirater, Guy. Hold op! 3 grimme pirater, som har tænkt sig at gøre, jeg ved ikke, hvad ved min Lancelot. Ikke nu. Måske koger de ham som et soppeben. Gå dog væk. Kan du ikke se, jeg er optaget? Lancelot, hvor kommer du fra? Jeg mener, hvordan er du kommet herop? Jeg mener, jeg troede, du var dernede kogt. Væk for evigt. Men hvis vi har dig her, hvad har de så? De har, hvad jeg vil kalde stenpade.
Tror I, den er færdig? Tja, lad os da se på det dejlige dyr. Ja, lad os spise. Hvad? Tror I, den har fået nok? Ej, kaptajn, den har fået en hel time. Det er en sten. Nej, det er ej. Det er ikke en sten, det er en skildpadde. Det må det være. Vi er blevet snørret. Det er ikke en skildpadde. Det må da være en skildpadde. Jeg vil ikke høre et ord mere om skildpadder i dag. Ikke et, har I forstået? Intet. Kan I så tage bind for øjnene? Gør det så! Men kaptajn, det var en lækker sten. Jeg har lige nogle meget vigtige private sager, jeg skal ordne. Ikke noget med bagtale og ikke kigge. Det får en til at tænke på private sager. Det får mig til at tænke på middag. Nå, hvad så undskyldning denne gang? Mike! Du vil... Ingen byer, ingen gas, ingen parkeringsplads, ingen feltmadras, intet stort palads, ingen lækre glas, ingen minangmas, ingen legeplads, ingen kontrabas, ingen hedermas, ingen mad, der er græs, ingen vinduesplads, ingen paprikas, ingen skildpaddedas, ingen ananas, ingen liv, der går nas. Her på øen, de får ikke besøg. Her på øen... For himmelens skyld, knægt. Hold op med at tykke på mit træ.